Hej, jeg er Jan Martin Hansen. Jeg er ejer og leder af Let's Move, stort fitness- og motionscenter i centrum af Humlebæk. Vi startede samarbejdet med Optinor for mere end 15 år siden. Vi lavede de første dekorationer på vores vinduer sammen og har udvidet vores forretning 5 gange over de sidste 15 år. Og hver gang er vi lykkedes med at fortsætte med den flotte dekoration, vi startede for 15 år siden, som stadigvæk præsenterer sig flot, som vi vil lave det i dag. Det seneste stykke arbejde, vi har lavet sammen, er nogle store full-size dekorationer af vores vinduer, som er lukket helt af for privacy reasons, fordi vi har omklædningsrum inde på den anden side af vinduerne, og derfor er det lukket helt af. Det meste af det stykke arbejde, vi laver sammen med Optinor, det dækker både opgaver med solfilm, altså for at forhindre solindfald og UV-nedbrydning på indersiden, men det er også dekoration, som sikrer noget privacy på vinduerne, og så er det logoer og tekster på vores vinduer, som vi har lavet sammen. For 10 år siden udvidede vi vores forretning i en anden bygning, som set udefra er helt anderledes i præsentationen, end for at lykkes med at få de to bygninger, og specielt vores del af de bygninger, til at se ens ud, lykkedes vi sammen med Optinor at lave en dekoration, som tog udgangspunkt i det, vi lavede første gang sammen, og så efterfølgende har vi fået tilpasset det til den nye bygning. Så det færdige resultat, selvom det er 2 forskellige bygninger, ender med at se helt ens ud. Super flot arbejde af Optinor, og både det grafiske arbejde selvfølgelig, printarbejdet, men også montagearbejdet, som ender med at være et fantastisk flot resultat.